Kaptajnen lige begyndt at køre, det er den der. Skal have far på den. Det kører bare. Skyde også. Og det er tilladt at hæppe, de kan alligevel ikke høre noget dernede. Ja, det kører. Det er sådan en lige linje, ikke? Jo. Jeg vil sige det på noget, der er ikke noget, der er afgjort endnu. Fordi banen er meget, meget teknisk. Morten. Stik, Axel. Der er problemer. Ja. Det er fuld luk. Så, Morten, der er kun én vej. Det er altså frem. Hvorfor? Han lukker ikke til foran. Har du på lidt zoom ind og stab, når du er stadig filmer? Jeg er sikker på, at jeg får et sprog rum lige om lidt. Tid til. Kom med en serie 3. Ja. Og så nærmer de sig altså heroppe i Raske Fjed. Så nu kan vi ikke gå i gear. Og der bliver selvfølgelig lagt tid til. Det er en anden god gearkasse. Det er sindssygt en god gearkasse. Det er en serie 3 gearkasse, det der. Det er helt sikkert. Ja, tak. Ja, han er kommet ud, han har porten. Prøv lige at se, hvordan den er flår, mand. Der var ved en lang port mere. Ja, undskyld, optager du egentlig, eller har du glemt at sende til at optage? Jeg har optaget. Okay. Nå, men altså, man kan jo aldrig vide. Ja, vi smadrer den. Nu er han lige igennem det der hul der. Det er lige før, de skal have lov at prøve en tur til, og så køre rigtigt, eller lade være med at køre fast. Så kører han jo bare fast et andet sted, altså. Jeg tror lige, han er igennem vandet derovre. Ja, men det tror jeg, han vil for ikke at... Jeg tror, det er lidt ked af den der vej. Bitter har lidt, eller hvad? Hvad er det på? Der er 19 tom. Rundt om bordet, ja. Det er skub. Den er godt, men han gider ikke at køre bælterne.